Et forsigtigt skøn siger, at der kører mellem 150 og 200 superbiler rundt på vejene i Nordjylland. Og her taler vi altså ikke om småbiler som Porsche eller Mercedes, men om rigtige superbiler. Og de kører ikke om vinteren, så om foråret bliver der rigtig travlt på et værksted i Aalborg, når de skal gøres klar til vejene. Smarte damer og biler hører unægteligt sammen. Også på et værksted. Men på værksted 1 i Aalborg er der ikke kun smarte damer. Her er også smarte biler. Nej, rigtig smarte biler. Nu er ved at være sæson, de skulle køre alle sammen. Så det er ikke normalt, at de er i den flok, som de er i dag. Bilerne har stået inde hele vinteren, og i denne uge skal mange gøres klar til et paradeløb fra Aalborg til København over Hamborg. Der er en der lige har fået skiftet tandrem, der skulle køre her til på fredag. Kører du det syge med, Sebastian? Værksted 1 har kun været værksted for superbiler 5-6 år. Det startede med den der Ferrari for en 5-6 år siden, hvor vi fik den ud på værksted, på det gamle værksted, hvor den havde en skade i bagenden. Ja. Og det kom til at gå godt med den, og så er det ligesom om det rygte så lidt siden, at vi kan lave dem. Værkstedet er Kurt. Faktisk er det en af værksted 1's yngste medarbejdere, der har ansvaret for de dyre biler. Det er hans hobby samtidig med, så han brænder simpelthen for. Vi skal have tætnet det forreste differentiale. Det er udsat for olie. Hvad sker der, hvis ikke man gør det? Så vil det brænde af, når han skal ud og køre her næste fredag. Husk at trykke på knappen. Der er startspærre på, det lige skal udløses der. Denne tirsdag er en særlig dag, for en splinter ny Lamborghini Aventador er på vej til værkstedet. Den ser godt nok fint nu. Goddag. Hej. Velkommen til. Det var da forfærdeligt, hvis ikke den kom med på fredag. Ja, det er optaget. Det må man sige. Den når over at se på. Den har en tophastighed på, jeg tror det er 370 km i timen. Og den kører fra 0 til 100 på 2,6 sekunder, tror jeg. Så det kan ikke blive ret meget hurtigere. Det er... Hvad er prisen? Det tør jeg slet ikke tænke på. Jeg ved det ikke. Men den er høj. Ja, lige under de 7 millioner kroner koster den på danske plader. Og med sådan et køretøj kan selv indehavere af helt almindelige superbiler som stylist og BMW-ejer Dennis Knudsen og direktør og Ferrari-ejer Jakob Risgaard godt blive misundelige. Hvis jeg skulle have et drømmebil, så er der ingen tvivl om, så ville det være denne her. Men jeg skal lige ud og sælge nogle flere hårprodukter. Tilbage i værkstedet er der også andre biler at tage sig til, for superbilerne er ikke de eneste værkstedet servicerer. Og der kan sagtens være udfordringer i knap så smarte biler. For mig der er ikke en stor forskel. Der er lige store udfordringer i at finde en fejl på en smart som en det kan jeg være. Det kan jeg være. Men hvad så, når du skal ud og køre race? Hvad er så sjovt? Ja, så tror jeg nok, det er sjovt at køre den der. Det vil jeg tro. Det er noget sindssygt. Det er typisk. Han er ikke rigtig klog.